lang flade inden at spille her. Ja. Så det kan også være en udvidelse, at man simpelthen lige lader være med at spille, lytter til de andre og hopper på igen. Der har man også muligheden for at gå ind og ændre nogle små ting. Ja. Og vi kan også høre teksten herude, og det giver noget dynamik i rummet. Der sker alt muligt, hvis man gør nogle andre ting. Yes! Men nu er der igen noget nyt musik, og det er kun 5 minutter. Vær i dansen. Tag de impulser op på musikken, I får. Vær i dansen, inden I præsenterer jeres tekst. Ja. Okay, tak. Tak. Lad os lige få lidt vand og lidt mælk, skulle jeg til at sige, lidt kaffe. Det er så fantastisk musik, at tonerne kan lege. Vi prøver at sætte et billede op her, hvor I har en skamme der her. Jeg skal hjælpe Lene med at etablere scenen. Ja. Du er en af din salsa-figur. Du kan sætte dig ned og rejse dig op. Brug det. Ja. Ej, noget jeg godt vil dele med jer. Jeg samler på stoppede rør. Super godt arbejde her. Dit sarte og aparte sind filtres ud og koges ind til en essens af ingenting, som blandes barskt med råkoldt ting. Aldrig mere synger du som lige nu, som denne du. Aldrig mere skal jeg se dig danse under denne sne. Med disse fnug i håret, Med disse fnug i håret, med disse fnug i håret, med disse fnug i håret. Men lad os, super fedt, Pernille. Super fedt. Jamen, lad os holde frokost, og så ser vi på det over middag. Vindhed, savsmuld, skumslukker, æbler giver 4. Og det jeg mener med, er, at du også skal speede den en lille smule op til sidst. Jeg har en hel hest under dynen. Ja, den er brun, den kan hoppe. En hel hest under dynen. Det er en hængst, det er en ordentlig hængst. Vindhed, savsmuld, skumslukker. Tak for i dag. Vi ses på torsdag kl. 9. Kom nu der, nu der, nu.